se, at vi kommer over i klassen Unlimited. Ingen begrænsninger. De har ingen tålmodighed. De har ingen... Vi skal passe på, at vi ikke vælter der. Det er trist nede og uden at vælge rundt. Så skal vi op gennem bordet. Han skal lidt længere op. Han glider for langt ned nu. Det er ikke godt. Du skal længere op af, ven. Så giver han bare fuld øre. Op og så hen over vores afmærkning. Og så ned i gangstrøm. Så går efter det fuld. Klein der. Og tæt på at vippe bagover. Ned og så tager de afmærkning. Vi vil gerne hen og så op igennem. Målet. Måske bare køre til højre og venstre for at få greb. Yeah.
Woohoo! Look out, everybody! Oh, Marty Walker's out first! Holding in this ball on second! Bobby Wasmer coming out last! I don't believe it! Oh, my! Whoa, here they go! Marty Walker's out in front. Oh my! Chris Harleman is second. Oh, here we go. Look out! Don't get run over. Here we go. Oh my! Marty Walker got a big lead there. PUD car. Så giver han bare fuld øre op og så hen over